Det her er ikke bare klassisk musik. Det er også lyden, der sammen med små fantasihistorier, kan mindske kræftramte børns bivirkninger af kemoterapi. Og det kan 12-årige Tobias Ralf Pedersen fra Aalborg skrive under på. Gå ud af luftballonen. Han gør dig klar til at gå på opdagelse i skoven. Jeg kommer bare nærmest ind i den verden, og så bare føler den derfra, og så bare glemmer, at jeg er ondt og kvalme. Og det er ikke bare en følelse. Skulle du have nogle morfinpiller og Dexa? Men det kan faktisk måles med spørgeskemaer og på pilleforbruget, at musikterapien mindsker bivirkningerne af kemoterapien. Det vi fandt ud af i pilotundersøgelsen, eller forstudiet, er, at det kunne reducere kvalme og smerte blandt andet ved en del af børnene. Du gerne have uden bækken og gomme og så videre. Derfor har forskningsleder Ilan Sanfi de seneste dage indspillet flere små musikfortællinger. Skal også lige en ekstra backup af slutning 2 før H og ud, tak. Der skal være en del af et endnu mere grundigt forskningsprojekt, der skal kortlægge, hvordan musikterapien hjælper de kræftramte børn bedst. Fin indsats her. Men det er sikkert, at det skal være klassisk musik. Så det her formål at slappe af, og få en indre oplevelse med lukkede øjne og forestille sig, der duer det ikke med popmusik eller rock. For langt inde i skoven gemmer der sig en hemmelighed. Og Tobias Ralf Pedersen, der har lyttet til alle de eksisterende musikfortællinger, glæder sig bare til, at der snart kommer flere. Jeg kan sådan mærke, at jeg får bedre og bliver mere frisk, og bare får meget bedre i kroppen.